Så er der nogle knægte igen, der har fanget fisk. Den skal jo aflives. Den skal jo aflives. Er det ikke bare der? Sådan er det. Jeg har det der blink, du fandt. Det er første kasse. De gør det rigtigt, det er bare det meget. Og jeg tager det der blink. Hvad er I fanget deres fisk på? Spinner? Blink? Okay. Jamen det er rent nok, de skal slå den på hovedet mellem øjnene. Der sidder hjernen. Sigurd Hjem vil også gøre det, og så vil de have den fanget. Kan du hjælpe mig for dig? Jeg har ingen tanker. Prøv lige at løsne, ja. Hold lige den snøre løs, så I ikke lige pludselig trækker spinner eller krogen ind i fingeren, når snøren er stram. Nå, nu kommer doktoren der. Med tanken. De. Hvad for noget? Min mand, han er syg. Jeg tager det samme. Det går. Jo. Og så skal jeg gå og rense. Så faldt han en sti i gode øl. Og han er lovet villig, at vi skal være herude i 4 timer. Nå. Han elsker fisk. Ja, så må du stadig. Ej, jeg vil ikke. Jeg bruger mig ikke. Men jeg siger, ej, det gør jeg. Men de aflivede den korrekt. Slå den i hovedet. Og det er jo endda meget korrekt, at de aflivede den, før de afkroger den. Så det er godt nu. Jeg skal lige se det blink, de fanget på der. Ja. Og har sådan der. Godt. Det er det berygtede stripperblink. Stripperblink? Ja. Det er vel. Ja. Der er der hverken bikini eller bare bryster på. Nej, men altså. Ja. Jamen god fornøjelse. Tak, det er hyggeligt.